Tusind tak. Det er fuldstændig ikke vanvittigt i dag. Det er fuldstændig vanvittigt. Jeg har en lille hemmelighed, som jeg gerne vil dele med. Sidste år, der spillede jeg med i en film på Netflix, som hedder A Beautiful Life. Jeg spiller hovedrollen og har skrevet soundtracket til den her film. Er der nogen herinde, der har set A Beautiful Life? Fuldstændig. Du har også set mere end en gang. De her sange, som er på det her soundtrack, har sendt os rundt i verden de sidste 18 måneder, og jeg vil sige, at vi har haft mange gode oplevelser. Der har selvfølgelig været opture, der har været nedture, der har været tidspunkter, hvor man har tænkt, er det nu det værd? Er prisen for høj? Men så er det de der øjeblikke, hvor man står på scenen, og man bare er i ét med publikum, man glemmer, at man eksisterer, man er bare 100% til stede. Så nogle aftener som i aften, faktisk. Hvor man tænker, okay, this is why we do it. Det er grunden til, at jeg skriver sange. Det er grunden til, at jeg rejser. Det er grunden til, at jeg er så meget væk fra min familie. Det er for at stå på den her scene og dele de her magiske øjeblikke sammen med jer. Der er slet ikke nogen tvivl om, at så lige pludselig, så er det hele værd. Og jeg vil sige, efter at have spillet en masse koncerter i udlandet, det er ret dejligt at komme hjem til Amager. Elliot Winter hedder han, den her flotte fyr, som spiller en fisker med ja, en gudsbenådet stemme, simpelthen. Eftersom han har skrevet en sang, der handler om lige præcis det her, så synes jeg, at det er på sin plads, at lige henter ham, eller går in character, som det hedder egentlig på 2000.